var egentlig på grund af, at jeg fik hjernerystelse, og så har jeg egentlig lidt af svimmelhed og så videre, efter et cykelstyrt, jeg er udsat for. Og i den forbindelse blev jeg så tilbudt det her mindfulness ved ASV, og det har været rigtig godt for mig, fordi det har hjulpet mig til at give noget mere nærvær, og nogle øvelser i, og bedre kan fokusere på at holde alt andet ude, og lave nogle øvelser, som så gør, at når jeg så også man bliver svimmel, eller man lige skal slappe af, så kan man lige få energi igen, og så holde fokus igen på tingene. Men til daglig i arbejdet, der tænker jeg, at det bliver en stor hjælp for mig. Det er noget, jeg tit har savnet, altså når man er stresset i en hverdag og så videre, man har mulighed for lige at holde fokus på én ting, i stedet for at man får alle mulige bolde kastet i det hovedet. Ja. Og, ja, så det kan hjælpe mig rigtig meget, for det er helt sikkert. Og også gøre mig til mere, altså at være mere effektiv i arbejdet. Så. Du nævnte også noget med, at børnene kunne mærke. Ja, de kan også, altså det er igen nærvær. De er jo gode til at mærke også, om man er nærværende eller ej. Ja. Så når man sætter sig ned og leger med dem, så sluk den telefon der, eller sæt den væk, og drop alle andre planer og tanker, du har. Så bare koncentrere dig om at lege med dem og være sammen med dem. Det kunne jeg mærke med det samme, at de nød, at man gjorde det. Så det har været en stor hjælp i hvert fald på mig til rummet. Det var lige sådan en 7-8 minutters øvelse, vi faktisk har lavet hver gang, vi har haft det med Dorte, hvor det egentlig handlede om at holde fokus på enten på følelser eller tanker eller åndedræt. Men det var i hvert fald noget, der gjorde, når man lavede de øvelser her. Så altså, hvis jeg var lidt svimmel før, så er jeg i hvert fald ikke efterfølgende, fordi så har jeg lige fået slappet af og egentlig fokuseret på én ting ad gangen. Og det er jo så også det, der gør, at jeg så ikke bliver svimmel eller stresset eller noget som helst. Så det er en rigtig god øvelse lige at lave. Og den tænker jeg også, jeg kan lave, når jeg har behov for en pause i ny og næ. I stedet for, hvis man var ryger, så gik ned og tog en smøg, så gik man lige ud og tog pusterummet på toilettet eller i mødelokalet eller et eller andet. Ja.